en, for der kan være tre personer på her. Hvor mange er der? 0. Den går inden der. Jamen, med hvad? Couldn't send Snapchat. What the fuck? Shit, er den lækkert ikke som sindssygt? Jo, jeg bliver skudt efter! Hvad siger, om du kan join mig? Jeg bliver skudt efter! Og så skal vi igennem loading processen. Wow, what the fuck? Er nu lækker den her? Nej! Står der bare mange errors, så? Nej, jeg vil ikke sige det errors. Det er bare... pink og sort? Meget specielt udseende herinde. Pink og sort? Nej, det er bare abstrakt kunst. Nå. No. Det er nærmere. Så er det sikkert pink og sort for mig. Hej. Er jeg den? Vil du ikke sige, at det er lidt abstrakt kunst? Jeg er ikke inde endnu. Du var da lige inde på serveren. Står som, at du er inde. Jeg er også inde nu, og det er lækker. Du stikker på digga.lækker.